Prøv lige at komme her. Skal I høre en rigtig spændende historie? Er I klar på den? Jeg har nemlig en historie om natuglen. Den spiser mus. Det var sådan, at musen, den fandt sin føde om dagen. Men det var alt for farligt. Der var alt for mange rovfugle. Der var tårnfalke, der var musvåger, der var kongeørn, der spiste den. Så den fandt ud af, at den var rigtig smart. Den ville da finde sin mad om natten. Men det fandt den her ud af. Det er nemlig rigtig smart. Den fandt ud af at udvikle sit syn, sin hørelse og glide lydløst igennem luften, så den kan fange musen. Den kender skoven ud og ind, så den jagter simpelthen lyden imellem alle træerne. Det er sådan, at den faktisk kan se lige så godt, som vi kan om dagen, når det er næsten mørkt, så den kan sagtens se musen. Uglens øje og omkredsen omkring øjet er bygget ligesom en parabol. På den måde kan den fange lyden rigtig langt væk fra, hvor musen er. Ligesom hvis man leger med to paraboler. Prøv at se her. Herovre har vi Josefine. Hun sætter øret hen til midten af parabolen. Og så går vi lidt væk, og så larmer vi pusle, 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 som en mus. Og meget tydeligt kan Josefine høre lyden i parabolen, ligesom uglen kan høre lyden med sin parabol her. Og her kan man dreje parabolen for at ramme lyden. Når man så rammer lyden, så kan Josefine høre lyden meget, meget tydeligt lige her. Ligesom når uglen drejer hovedet hele vejen rundt for at fange lyden. Uglens fjer er helt lydløs. I forhold til for eksempel en kongeørns fjer, den larmer. Prøv at sving. Hvis du nu tager og svinger en uglefjer, så kan man høre, at den er helt lydløs i forhold til kongeørn. På den måde kan musen ikke høre, at uglen kommer. Når uglen så skal slå ned og dræbe musen, så har den udviklet sine øjne, sit synsfelt, så det 100% kan fokusere på musen. Prøv at se her. Her har vi de to øjne. To øjne har vi her. Og de har simpelthen tilpasset til at smelte synsfeltet ind over hinanden. Prøv at se her. Så den 100% kan fokusere på musen, så den millimeter præcis kan ramme ned og slå musen ihjel. Bang! Sådan der. Når den nu har fanget den, så sluger den hele musen i et hug. Hop! Men dens mavesyre nede i maven, den kan kun klare kødet og indvoldene. Så alt hårene og alle knoglerne gylper den op igen. Jeg har været ude i skoven og finde gylp fra en ugle. Og se, de er sådan aflange. Og her kan man se, at det både er fjer, eller hår og knogler, der er her. Hvis man skiller den mad, så kan man finde ud af, hvad den har spist. Og så kan man pille lidt i det her og se, her er der et kranie fra en mus. Så den har fanget mus. Og meget mere. Man kan rigtig gå på opdagelse og se alt, hvad den har spist. Man kan ikke skjule noget. Det er jo inde i uglegylpen det hele, som I kan se.